Vi kører nu. Hej alle sammen, og velkommen i Danser med Drenge studie, eller hvad man skal kalde det, som jo er situeret i mit hjem. Nå, vi er mødtes her, Stanley, Ida og Claus, for at synge lidt, og for at snakke om, hvordan det går med vores nye album, og høre, hvordan det går med, at Ida er ved at lære de gamle Danser med Drenge sammen. Ja. Kan man sige så? Ja. Ja. Okay, så det skulle vi måske sætte først. Hvordan går det, synes du? Jamen, jeg synes, det går godt. Jeg er jo hver dag. Gør du? Ja, det gør jeg faktisk. Nå, fint. Jamen, der er masser af sange, jeg skal lære, så... Ja, hvor mange sange har vi? Vi må starte af 100, hvis du har. Ja, der er mange. Men behøver ikke lære dem alle sammen. Nej, lige nu øver jeg omkring 25. Faktisk er der også nogle andre, der er dårlige, vil jeg sige. 25, det var ikke så længe. Så mange kan jeg ikke. Nej, det kan du nok ikke. Jeg skal jo lære det hele i hovedet og melodier. Ja. Og... Men kan du det så uden at snyde med at kigge ned på teksten? Ja, det er jo det, jeg prøver på nu. Kan du? Så nu har jeg det i hovedet, ja. Okay. Ja. Ret utroligt. Jamen, det er jo godt, så kan jeg rigtig spørge dig, hvis der er noget, jeg ikke kan huske. Ja, ja, det er rigtigt. Super fedt. Nå, hvad så? Skal vi prøve at synge en sang fra Danser med Drenge gamle katalog? Det synes jeg. Hvad synes du? Ydmyg dig, den er jo så god. Ja, den er meget god. Ja, det er udstemt. Hvis jeg kan få lov at spille den i G-dur, så er der håb. Så skal vi? Ja, hvordan? Jamen, vil du, eller? Du starter. Jeg lægger bare på ordet her til 1, 2, 3, 4. Kommer til verden med tår. Men så synes jeg, du kan fortælle en historie om, at du har faktisk hørt den her sang, fra du var barn. Ja, det har jeg. Min, hvad har det været, 11 år eller sådan noget? 11 år? Ja. Kan du ikke lige fortælle lidt om det? Hvad var det sket? Hvad? Og den har betydet noget for dig? Ja, den ramte mig meget, kan jeg huske, at den havde en tekst, hvor jeg følte, at den talte til mig, altså at den handlede om mig selv. Så når jeg ligesom sang den, så følte jeg, at jeg ligesom sang til mig selv. Mm. På en eller anden måde, for at give mig selv noget styrke, altså. Jamen, gjorde det så det? Ja, på en eller anden måde, det synes jeg, fordi at den fortalte mig ligesom sådan, altså prøv at sige de ting, du mener, og stå ved den, du er, og ikke lade nogen træde på dig. Nej, det er meget vigtigt. Som mørk er i Danmark, ja, for i 80'erne, der var man jo anderledes, ikke? Og turde, ja, altid, hvor man, når man kom til noget, så stod man anderledes ud. Ja. Og det vender man sig jo til, men på sin måde, så... skal man også vide, at jeg er den, jeg er, og ikke lade sig ydmyge, hvis folk kommer med dårlige jokes og sådan noget. Ja, og det gør de måske nogle gange. Det gør de nogle gange, og nogle gange slet ikke uden at tænke over det. Altså, det er jo men, ja. Ja, okay, det kunne jeg måske også finde på, men var sikkert, at jeg er mobbet. Men, ja. Men altså, vi kan jo svagt sætte os ind i det, kan vi ikke, unge? Jo. Kan vi? Jo. Nej, altså. Ja, det, altså. På alle måder. Jeg tror, alle folk kender det der med ikke at lade sig ydmyge. Altså, ja, jo, selvfølgelig gør det. På men se ud fra vores synspunkt, eller mit synspunkt i hvert fald, så kan man jo vælge at se sådan på det. Nå, jamen, jeg kan da ikke gøre for, at jeg er kønnere end de andre. Altså, ved du, så jeg forstår, vente op, vente det hele på hovedet. Ja.
Hvis man har lyst til det. Ja. Jeg brugte det til at finde ud af, hvad er jeg så god til? Hvor kan jeg ligesom føle, at jeg får noget selvtillid og noget selvværd? Ja. Og det gjorde jeg ved at synge, for eksempel. Ikke? Der fandt jeg, okay, det er noget, jeg kan finde ud af. Der får jeg ikke noget, rigtig god til, for jeg kan vide, at jeg er dårlig eller sådan noget. Ja. Så der kunne man røre folk. Ja. Ja. Sjov. Ja. Ja. Så, men det er jo en stor ære for mig og os at høre, at den sang... sangen, som vi har lavet, den har påvirket dig i en ung alder, altså da du var barn faktisk, i pubertet eller deromkring, ikke? Jo. Det er jo helt utroligt, jo. Ja. Men fanden i helvede, altså. Det er ret smukt, jo, altså. Ja, det er ret smukt. Jeg var meget selvkritisk, så den gav mig ligesom sådan lidt, altså. Ja, så den sang ydmyller er vigtig for dig. Ja, den er vigtig for mig. Sådan. Skide godt. Ja. Nå, men fedt. Lad os høre, hvad er der andre sange, du må tænke dig? Vi kunne jo prøve at have nogle i himlen. Nu bliver du drengende, synes jeg. Det var også en af de sange, der har rørt mig meget. Ja. Det tror jeg, der er mange med, så synes jeg ikke, at man gør det. Man bliver også selv rørt af den ind imellem. Ikke? Altså, det er jo mærkeligt noget at synge af nogle i himlen. Men altså, det er jo noget, som der er en god ting. Ja, undskyld, jeg skal lige... Man kan sige, den har også for mit vedkommende i hvert fald gjort med til, at på sin vis er tanken om døden ikke behøver at være så skræmmende. Netop. Og det synes jeg er jo et rigtig, rigtig stærkt budskab. Ja, det er fedt. Og ja. Er med sig, ikke? Ja. Og netop også gør en opmærksom på, okay, husk nu at leve, mens du er her. Meget vigtigt. Og være til stede i nuet, ikke? Ja. Og ikke bekymre sig om i morgen og fortiden og alt det der. Ja, ja, ja. Også fordi, altså, man kan jo kun nå det, man kan. Det kan man nemlig. Altså, ja. Nu sammen skrevet til dine forgængere, for snart lang tid siden, Filippa, som også var med. Ja. Og som var en fantastisk lille, sød, charmerende, dejlig figur, som jeg var helt vild med. Altså, ikke vild med på den måde, men du ved, vild med, så hun var tæt på mit hjerte. Ja, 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 vi var gode venner, ikke? Og kraftedeme, så døde hun som 26 år, det var også tidligt. Forfærdeligt. Og så ved jeg ikke, så jeg ved ikke, hvordan den der sang, den kom. Det er bare sådan noget, som kommer til en, og så laver man sådan en sang, du ved, ligesom til hende, ikke? Jo. Og så bliver det åbenbart godt, altså det ved jeg ikke. Man aner ikke, hvad man foretager sig, når man laver det kan jeg sige til dig. Men det er også kommet helt indenfra. Ja, det må det være. Ja, det må det være. Der er nogen, der har ført min hånd, tror jeg. Nå, men lad os prøve lidt. Lad os prøve, er der nogen? Og hvordan er det, du lige startede? Det var meget! Ja, det var det. Skal jeg sætte den ned? Det var meget mod din... Det kan vi også. Passer det bedre? Vi prøver. Skal du ikke lige teste den? Så. Det var meget mod din vilje. Alligevel fik du ram på mig. Det værste at være den efterladte. For nu rejser deres vej. Og selvom du er væk for altid, jeg vil lade som om du lever og har det godt nok der hvor du er. Men er der nogen i himlen, der kan elske dig ligesom mig som jeg gjorde? Så jeg kunne høre, hvad du sagde. Jeg kunne godt fornemme, at meget tæt på, men jeg kunne simpelthen ikke lige afgøre, om det var godt eller dårligt, fordi mit eget var så mærkeligt. Nej, så det er ikke nemt at være. Nej, nej, undlændsigt. Nej, lød det godt nok? Ja, det synes jeg. Okay, men akkorderne var ikke helt. Nej, men det var ikke helt. Du synes, du skulle spille et andet sted, hvor du plejer på. Hvor fanden var du? Nå, det var det. Ja, så det gik i gang, tænker jeg. Ja. Men
Vi ødelagde det ikke for... Nej, det synes jeg ikke. Sangfuglen. Sangfuglen. Det synes jeg ikke. Okay. Nå, jamen det gik da meget godt. Ja. Yeah. Nå, hvor heldig har vi lige lov at være. Hvad har vi ellers på repertoire? Hvad har vi mere? Ja. Jeg er der hedder Griber mig. Griber du mig? Ja. Nu bliver du altså virkelig svær, for den er også svær at spille. Okay. Ja. Men det må være lige i morgen. Jeg er jo nok lige i morgen. Så jeg sætter mig 3-2'er ned. Og det er jo kun godt, fordi I ikke synge så dybt. Så. Men det kan jeg altså gøre, ikke? Ja. Skal vi prøve? Ja. Okay. 1, 2, 3. Se solen i vandet. Hvor smuk kan det blive, mens børnene larmer, præcis som de plejer, om dagen i. Dit ansigt er ældre, det synger til mig. Det var lidt synd. Men jeg kan sgu ikke finde ud af, det er vanskeligt at svinge op i de der fra højre toner. Nå, det var også meget god. Jamen altså, du... God sagt. Det var sådan en, du havde øvet dig på. Den havde du ikke hørt, da du var barn. Den har jeg ikke hørt. Nej, for den er jo ikke så gammel. Det kan man jo sige, det var min kollega Marianne. Okay. Der sagde, at det gad hun godt at høre mig synge. Før jeg vidste alt det her med danse med drenge. Nå. Og så var jeg inde og hørte og sagde, ej, det er en smuk sang. Ja, den gad jeg godt at synge. Okay, ja, ja. Nå, fint. Ja. Men, og så lød du på det derhjemme, men det var også før vi mødte hinanden. Det var før vi mødte hinanden, ja. Klikken, du har haft en hel historie med Danser med Drengene, før vi mødte hinanden. Det er skørt. Ja, det er ret så skørt. Nå, men hvad så? Er der andre, du har lyst til? Nå, hvad skal vi prøve mere? Jamen altså, du må gerne bestemme. Jeg kan også bestemme noget, siger jeg. Nej, ja. Hvordan er Grib Chancen? Jeg ved, hvordan den er at spille. Grib Chancen? Grib Chancen? Sådan ikke i det. Jo. Yeah. Fungen. Okay. 1, 2, 3, 4. Du mærker noget ulme. Det rykker i din krop. Som et der langtidsvinter. Isen der smelter. Det er også følt dig inde i, ikke? Altså, ja. Grib chancen, mens den er der, mærk dit hjerte slår. Ja, ja.
være til stede i nuet. Nå ja, okay, det glemte jeg lige at skrive. Det ligger implicit. Ja, det ligger implicit, nemlig. Nå, jamen det var da meget godt. Jamen, der var egentlig mange, jeg synes, du passer forbløffende godt. Din person til vores musik. Ja. Nej, det er underligt. Ja. Men hvad kan årsagen måtte være til? Jeg er også meget filosoferende og alt sådan noget omkring mange ting, så men først tænker jeg over det, de ting, du skriver om, ikke? Ja, jo. Det er lidt tilfældigt, synes jeg, hvad jeg skriver. Det er ligesom, hvad der sker her på min front, ikke? Jo. Men jeg synes, det første, jeg lægger mærke til, det er jo fordi, det må være fordi, at dine forældre, eller hvem det er i din familie, der har givet dig dans og mange og lytte til. Jo, det er det. Det er det da. Ja, det er Moster Jette. Det var Moster Jette, der spillede det. Ja. Ja. Og så kan man sige, sådan budskaberne i det, jeg godt kan lide, det er jo det, jeg har fået fra min mor og min far, som en del af min opdragelse. Okay. Okay. Jamen det synes jeg, hvis du har fået det, som er i Dansk Drengsbudskab, så tror jeg, du har fået en god opdragelse, hvis du er min mening. Nej, ja. Men, og hvad så? Skal vi fortælle lige, hvordan det går med vores, plade? Det går jo meget godt. Det går jo meget godt. Kommer langt i hvert fald. Ja, og vores næste single, den kommer til at hedde Kære Ejendomsmægler. Nej. Ikke? Nej, så ser du et lys. Nå ja. Undskyld. Men tredje single, jo. Ja. Jeg bliver lige vist til rette af Ida. Godt, Ida. Tak. Og det glæder vi os rigtig meget. Vores næste single, den kommer her den 25. Det er Så ser du et lys. Ja. 25. november. Ja, god sang. Yeah. Ja. Den er også tæt på dit hjerte, ikke? Det er bestemt. Jo. Ja. Okay, og så efter den, der har vi så en ny single, som hedder Kære Ejendomsmægler. Ja. Som er noget lidt andet, kan man sige. En sjov og finurlig tekst, synes jeg. Ja, en sjov tekst, må man også. Det er godt humør, ikke? Jo. Ja. Ja, ja. Det kan være, at vi skal synge lidt frem, hvis du vil. Hvad siger jeg? Hvad er det? Sådan så lige jo. Det er ikke, som vi overhovedet ikke huske. Kære ejendomsmægler. Er det der? Tror du, det var? Det er rigtigt nok. Som kommer som single fra os, det er inde i januar måned. God sang. God sang. Sjov sang. Kære Ejendomsmægler. Nå, hvad kan vi mere finde på at snakke om? Er der mere? Unge? Åh, nu er det snart jul. Ja, okay. Hvad gør vi så? Skal vi finde på noget? Jeg kan sige glædelig jul derude. Ja, det kan jeg sige. Glædelig jul, der er måske lige tiden op til det. Men Ida skal ud og synge julekoncert, har du set det? Ja. Ude på Christiania. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Lille juleshow den 3. december. Med Racketeers. Med Racketeers. Hvor? Men hvor, på eksempel? Operaen, okay. Ja. Der er et lille spillested. Ja. Okay. Som ikke er stort, eller hvad? Det er ikke så stort, nej. Men hyggeligt. Jeg har set plakaten, der står der. The Racketeers, Ida Ambrose, danser med drengens nye forsanger. Det synes jeg var super fedt. Så det var godt. Ja, men det er jo fint, så kan du lige hygge dig med det, ikke? Ja. Ja.
Men ellers så, ja, vi må jo bare knokke videre, ikke? Og så, ja. Har vi mere at sige? Ikke umiddelbart, tror jeg. Ikke umiddelbart. Vi ses lidt senere på et tidspunkt. Ja. Det ved vi jo aldrig. Ja. Det håber vi. Det håber vi. Ja, må jeg godt. Hej, hej, hej. Du lyt.